If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along, I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. Ja, vi sætter os så lige her i røg og damp, har jeg nær sagt. Ja, vi er lige ved at lave nogle pizzaer. Ja. Og jeg har lige været i bad. Det har du også lige været, ja. Så vi var rigtig sultne. Ja, fordi, det var faktisk. Klokken den er 7. Ja. Og vi holder her oppe i Herning by. Ja, du skulle lige i bad først. Ja, jeg skulle lige have mig et bad. Prøv lige at se en pizza, mand. Ja, de er lækre. God sprøde. Fordi jeg får lige, hvad hedder den? Airfryer. Airfryeren. Vi laver lige en halv af gangen, og så 8 minutter. Ja, det vil sige, at den første skal have 8, og de næste skal bare have 7. Nå, 7 minutter så. Ja. Så, ja, så sætter jeg her på mit nye sæde, jo. Det er dejligt. Det er et skønt sæde. Ja, det er det med et lille lænde. Lændestødt, ja. Ja, det er så fint. Det er fantastisk. Ja, men vi kan da lige sige bon appetit. Bon appetit. Skål. Skål. Hvor er det hyggeligt. Ja, det er hyggeligt. Altså, det kan ikke købes for penge, det her. Nej. Det kan det ikke. Mmm, den er god. Mm. Det er altså noget, vi kan anbefale, sådan en airfryer. Ja. Det er altså nemt. Det er meget nemt. Ja. Den kan lave og tilberede mange ting, og men det kræver så også, at man har enten ligger til 220 volt, eller har en inverter i bilen. Jo, jo. Så nu er vi lidt spændt på, nu står den der larm, og jeg er faktisk lidt spændt på, hvor meget larm de kan høre med lyden og det på den. Jo, jo, men det er ikke så meget larm. Nå, det er det ikke? Ja, nej, det tror jeg ikke, det er. Nej. Det tror jeg ikke. Nej. Nej, nej. Det er værd, jeg kom til at spille Mylle i radioen. Vi sidder og hører Mylle. Mm. Fredag aften, så den har jeg ikke lige fået skruet ned for. Nej, men der er noget med dig. Ja, jeg kan ikke nå det hele. Nej, det er jo ikke sådan, at du ikke kan multitaske. Nej. Men fredag aften, vi hygger, og vi glæder os stadigvæk til i morgen. Ja, det gør vi. Ja. Så det er længe siden, vi har været ude, og vi glæder os. Ja. Vi glæder os også til at komme over og hilse på folket. Ja, det gør vi. Ja. Godmorgen. Godmorgen. Vi har simpelthen gjort det fra vores overnatningsplads. Der er vi kørt. Det der. Så nu kommer Susi og Henrik. Vi holder lige en pause. Ja, det var så lige Susi og Henrik, der kom kørende og døtte, og vi vil lige ude og hilse på. Ja. Og vi skal også ned og kigge til dem ned på deres stand. Ja, det skal vi. Ja. Og jeg vil ikke nå dig at fortælle, at vi har sovet et andet sted. Ja, det gjorde jeg jo, at vi kom fra et andet sted, så kørte vi herind. Ja. Så vi fik egentlig anvist den plads her, fordi han kigger på os, og så siger han, I der udstiller, er I ikke? Det er nok godt, fordi vi kom så tidligt. Ja. Vi vil have ud og spise morgenmad, nu har vi rettet an. Ja. Med kaffe og brød og æg, ja, det har jeg så ikke fået dengang. Jo, så, jeg har avocado, men lækkert, lækkert. Ja, så hvad vi glæder os, der helt vildt til at ske ind. Altså klokken den er ikke så mange endnu, den er 7:15. Skulle vi ikke bare spise, mens din æg er varme og brødet er lun stadigvæk fra airfryeren? De er lige varme deri. Vi gør det, men vi kan jo lige starte med vores medicin. Det kan vi. Skål. Skål. Og god dag. God dag. Næssedag også. Oh, ja. Det er det reneste medicin, det her, det kan jeg lige så godt sige. Min farfar tog en snaps hver morgen. Han blev der 95. Ja. Og så gammel vil jeg nu ikke være, men det ved man ikke.
Så kan det være, at jeg skulle tage 2, så bliver jeg kun 93. Det kan være. God dag. God dag. Så kom vi ind. Ja, så er vi i gang. Så er vi i gang. Og vi er lige gået igennem Benimar-standen. Ja, der står vi lige ved lige nu. Ja. Så vi smutter lidt rundt, og så kigger lidt, hvad vi kan føje på herinde. Ja. Nye ting. Ja. Spændende sager. Ja, ja. Og se, om der er nogle biler, vi skal ind i, det ved jeg da. Selvfølgelig er det da det. Ja. Vi kan ikke lade være. Nej. Nej. Det er hyggeligt. Det er det. Lad os komme afsted. Ja. Det er sgu helt dejligt at komme rundt og kigge af nogle forskellige biler herinde. Og der er allerede her ved åbningstid en masse mennesker herinde allerede. Det er helt vildt. For mig, der er folkemængde på det tidspunkt her. Folk starter tidligt. Det gør vi jo så også. Ja, vi er ikke nået så langt. Vi har lige stået og snakket med nogle af jer. Men vi kom lige forbi menudysen her med kaffe og... Det ser så hyggeligt ud, når de sidder der og drikker kaffe. Det er meget hyggeligt. Italienske duge på bordet, og de giver den gas. Så men vi har ikke nået hele vejen rundt endnu. Der er lige en enkelt mere, vi skal nå at snakke med, inden at vi har frit løb. Så vi render på udkig. Ja, det gør vi. Vi skal lige prøve at se, om vi det er virvar her, og vi kan finde, at vi render faktisk og leder temmelig meget efter. Noget bestemt. Det er helt vildt, som der er folk her. Det er helt totalt vildt. Altså, sikke en summen. Den eneste mulighed, vi har for at egentlig kan få plads, vi måske være, hvis vi sagde, ich habe eine Bombe platziert, aber ich sag nicht wo. Ja, begge veje. Så fik vi lige været sin vej rundt om øen. Du blev væk. Ja, jeg blev væk. Jeg skal lige se, de her unger her, de er jo helt fantastiske til at køre på de cykler der. Hvad? Ja, der er der nogen, der kan noget af det her, hva'? Det er da imponerende, synes jeg. Det er da imponerende. Hold op. Det må man nok sige. Ja. Nå, men vi er på jagt. Jeg tror, vi går hernede og kigger. Ser, hvad vi kan finde hernede. Så fandt vi... Susi og Henrik. Ja, hun står her. Sus. Jeg hører til her. Står her og... Deres vogn, de har med der. Og så deres... Stand, de står rigtig og får snakket herinde. Hyggeligt. Susi står der, og Henrik, han står lige der. Så... Vi slukker lige lidt og får en snak med dem. Der er mange fine her. Der er mange fine ting her. Vi skal prøve at finde, at vi kan komme ind i en af dem. Ja. Skal vi skyde genvej? Jeg prøver lige det. Lad os gøre det. Vupti. Så var vi næsten fremme. Så var der noget vejlspær. Der er den der Affinity'en der. Så vidt jeg er orienteret, så Cape vist med til at lave den. Hov, der er en regnsberg herovre. Vi går og kigger. Der er så mange af de salger af dem. Så nåede vi så hertil. Ja, det er det. LMC-standen. Vi kan simpelthen ikke finde kaffe. Vi finder et sted, hvor vi får kaffe og kage, eller en lille is. Ja. Vi har sæt den af lidt. Det trænger vi til. Ja, kaffetørst, de har pommeren til. Også det, ja. Så, men, vi leder videre. Vi leder videre, og ja. Håber ikke på, at det tager 100 år, inden vi finder et sted. Nej, det håber jeg heller ikke. Vi kigger efter.
så fandt vi kaffen. Ja, det var dejligt, og det var dejligt at komme til at sætte den af. Ja, og den er varm. Brænder du ikke på kaffen, så brænder du dig på lyset. Ja, og nu skal vi lige passe på, at du ikke hælder stearin ud af den. Hold op. Tosse. Ja. Men, men vi sidder og slapper af lidt og kigger på vrimlen af folk. Det er så hyggeligt. Ja, og vi fik vores kaffe. Ja, men ingen kage. Nej, fordi de kager, de havde, det var ikke gode kager. Jo, men det var ikke lige vores smag. Nej, det var også det, jeg siger, de var ikke gode. Så kan vi købe en lige senere. Ja, det kan vi nemlig. Det kan vi altid lide. Ja. Så jeg synes, og nu vil vi lige drikke vores kaffe, og så skal vi da lige... Ej, vi skal lige sidde ned også. Nu har vi jo gået 4.000 skridt. Ja. Herinde. Så nu skal vi lige have en pause. Så skal vi op og ned i nogle forskellige autoplaner. Vi skal ud og lure på det hele. Ja, jeg kunne godt tænke mig at komme ned og lure på nogle af dem. Vi gør det. Ja. Carlsen lærte kaminen i tanken. Han hørte, at han var stil. Carlos han sang for Camilla, hun sang med. We wanna be free, oh yeah. Life in here without exception. We wanna be free, oh yeah. We wanna make a revolution. Ja, så fik vi mest overstået. Det gjorde vi. Og det var rigtig hyggeligt. Så fandt vi endelig et sted. Kenning. I kan se det i baggrunden, at der har vi vogn før. Og det er jo ikke, fordi vi ikke vil prøve noget nyt. Men alle de steder, hvor vi har været, væltet træer, oversvømmet, alverdens ting og sager. Så vi kørte herned, men der kan vi også godt lide at være. Det er et rigtig hyggeligt sted. Så vi skal bare nyde søndag aften med lidt hygge og lidt tv og sådan lidt. Det er koldt, men ikke inde i bilen. Der er dejligt varmt. Så vi får lige at se, hvad vi får aften. Det kan være, at vi lige spiller lidt, og det kan også være, at vi ser lidt fjernsyn. Og vi skal i hvert fald nok finde ud af at hygge, det er helt sikkert. Og det er jo ikke fordi, at der ikke er vand her, fordi det er der. Men det er slet ikke noget i forhold til, hvad der var de andre steder. Men som I kan se, altså, det er stille og roligt. Vi ligger sådan ligesom lidt i læ hernede. Og det er simpelthen, det er så skønt. Vinden kommer derovre fra, hvor jeg peger hen nu. Og bag bilen er der læ. Men kommer vinden ellers andre steder fra end der, så er det fuldstændig læ hernede, fordi at vi har den høje skrænt her. Det er virkelig et perfekt sted. Men det er også populært, og det kan godt være svært at få en plads. Som I ser der, kan der lige snige sig en mere ind, ellers så er der fuldt booket hernede. Og sådan er det. Skal man prøve sted, så skal det nok være på den her årstid. Ja. Og så især her en søndag aften, hvor man regner med alle de er hjemme på weekenden. Men nej, der er fyldt op. Så det er nok vinterperioden, man skal teste stedet, fordi om sommeren der er det komplet umuligt at komme til at ligge her. Også fordi det er gratis sted. Så, men Fænøsund, anbefalesværdigt. Vi har været her før, og elsker at være her. Godmorgen. Godmorgen. Så blev det mandag. Så blev det mandag. Og vi har haft en pragtfuld weekend. Altså, jeg vil lige sige, at vi havde råhygge i går. Ja, det har vi da hver dag. Ja, det har vi, men det var... Vi hyggede i går også, fordi det der med, at vi skulle ikke hjem en søndag. Nej, det var så lækkert. Ja, ja, det var skide lækkert. Og vi føler virkelig, at vi har nået noget den her weekend. Ja, det har vi. Vi har været på messe, og vi har besøgt venner, og vi har hygget, og ja. Det har været fantastisk. Ja. Og så også... på messen, det var helt dejligt at så lige komme og hilse på jer og alt det der. Ja. Og så lige i forbindelse med det, jeg viser jer lige et skilt her, hvor I kan se, at 45% af vores seere abonnerer på os, og 55% ser videoerne uden at abonnere stadigvæk. Men jeg vil dog lige sige, og det er vi rigtig glade ved, at
siden vi nævnte det sidst, der er der flere af jer, der er gået ind og abonneret på os, og det skal I have tusind tak for. Tak, mange tak. Det hjælper os virkelig mere, end I lige regner med. Det gør det. Så jeg vil bare lige nævne, at selvfølgelig har det hjulpet, og I skal have tusind tak. Yes. Men bortset fra det, så er det mandag, og vi skal hjem i dag. Ja. Yeah. Fordi pligten en kalder i morgen. Ja. Yeah. Trist. Sådan er det jo, ja. Når man er arbejdsramt. Ja, og ja, det er da godt nok ikke mig, der er blevet filmet i den weekend her, men lidt har jo også ret. Lige nok. Ikke? Jo da. Så, men vi håber, I hygger jer derude i det store ganske land. Ja. Vi gør det nemlig. Ja, og nu, den her morgen, vi har stået op til med solskin, ja. Og stille vejr, ingen blæst, det er jo helt fantastisk. Det er så skønt. Det er helt fantastisk. Og vi ser her bare den ene kajakro efter den anden, der kommer forbi her. Ja. Jamen, det er simpelthen. Vi ligger jo på vores yndlingssted jo. Det er jo det, vi gør. Ja. Og så stille der her, ikke? Ja. Ja, nu der lige kommer der lige en fugl, der vil være med i samtalen, men bortset fra ja. Det. Så, jamen, det er fantastisk. Det er det. Ja. Jeg synes lige, du skal vende rundt, så vi lige kan prøve at se udsigten. Det gør jeg også. Ja, vi kører bare rundt her. Blåt vand. Stille vand. Stille vand. Ja. Det bliver dejligt, når nu træerne op bliver grønne. Ja, det giver jo noget helt andet. Og så lige op imod det lyse her, der er jeg altså nødt til at gribe øjnene sammen. Men vi holder ikke så mange herinde på pladsen. Der holder lige en enkelt hollænder deroppe. Og så holder vi jo så der. Prøv at høre dyrelivet. Ja, det er helt vildt. Ja. Så stille er, at vi står og væsker jo, fordi det er så stille. Ja. Men det er virkelig stille her. Ja, men det er kun dyrene, du kan høre pusle og... Ja, og spætten, der hakker og... Ja. Men nu kan vi se herovre igennem træerne derovre. Der kan du prøve at se, der ligger den der hus der. Ja, vi kan skimte huset derovre. Ja. Og... Det er egentlig første gang, jeg har lagt mærke til det. Ja. Det er det også nu ved mig, men det er så på grund af træerne jo. Ja, så altså, solen lige kan skinne på det jo. Ja. Men vi kan så sige, at vi har det jo på en droneflyvning. Jo, jo. Der var jeg lige over og hilse på derovre. Ja. Så var lige en krav. Der var lige en krav, der ikke var helt så frisk. Den blander sig. Så jeg så også en fiskkutter, der var ude her tidligere. Ja, kom ja og der er også kommet mange kajakker. Helt vildt mange af sejlene i dag. Ja. Fantastisk. Dejligt at se solen. Ja, det den er gør det. Bare en forskel. Det gør den faktisk. Men der er ikke noget med om på om ved broen, om at der er en kajakklub. Det er om, hvor politiet også træner. Jo. Ja, det mener jeg også. Ja. Vi kunne jo stå her hele dagen, gamle. Ja, vi kunne vi. Det er lige værd til at tage stol ud og det hele. Ja. Det er det jo. Det er jo ikke en vind, der rører sig. Men så prøv at se det her. Der er der træ, der er væltet deroppe, hva'? Ja. Eller noget. Ja. Jamen, du blæste jo også vildt i fredag, så. Ja. Men om det skete lige der, det ved vi ikke. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Men som sagt, det ved vi ikke. Nej. Men skal vi ikke bare sige, at det var det? Jo. Ja. Desværre. Ja. Jo. Ja. Men det kommer til os en gang. Sådan er det, når man er arbejdsramt. Det er jo, at det ikke bare kan blive hele dagen. Ja, men det bliver vores tur en gang. Det gør det. Driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind, but I will make